into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I dag har jeg fået besøg af nogle entertainere, nogle musikere, nogle sangere eller gårdsangere, som de selv kalder sig. Lars, Love, Louise, og velkommen til. Mange tak, Stig. Tak. Ja. Og det her med musikken, det skal vi selvfølgelig snakke en hel del om, men jeg håber også, det er fint, at vi kommer lidt omkring jeres karriere, jeres liv i al almindelighed. Selvfølgelig. Ja. Det plejer vi jo at gøre her, yeah. Welcome to my world. Ja. Og lad os da starte med dig, Lars. Hvordan startede det her med Lars, Love, Louise? Vi skal nok gå længere tilbage senere i tiden her. Jamen, Lars, Love, Louise, det er jo ikke mere end hvad, 4-5 år gammel. Ja. Yeah. Jeg spillede med et orkester nede i Spanien, der hed Alzheimer's Light Orchestra. Apropos Electric Light Orchestra. Vi kunne bare ikke huske teksterne, så vi tænkte, vi laver lige et andet navn. Og der, jeg har spillet musik i rigtig mange år. Det kommer vi så til senere. Men Louise var altid med på bænken. På sidelinjen. På sidelinjen. Og så sagde en af de andre musikere, jeg spillede med nede i Spanien, hvorfor sidder hun der og ser så køn ud? Kan hun ikke tage fat i noget mikrofon eller keyboard eller et eller andet? Det kunne hun. Hun kunne synge kor, så fik hun lov til at synge kor, og så tænkte jeg, det var sgu da utroligt, hun sang bedre end mig. Og så må vi hjem og øve. Og så startede faktisk i vores lille hus i Spanien der, med at øve et par måneder, og så hun lige blev, vi lige kunne ramme hinandens toner. Ikke? Og så har vi skrevet en masse sange. Faktisk, på grund af det har vi faktisk skrevet, har jeg skrevet nye slags sange, som mere passede til os end til mig selv. Ikke? Og det er blevet til nogle albums efterhånden. Det er blevet til to albums, ja. Vi ser de to album, ja, her. Allerede ens nu. I farverne, men i det ene anden, der farverne. Springer lidt, kan jeg se. Ja, fordi vi startede stille og roligt, ikke? Og så nu er der lidt mere gang i den, ikke? Ja. Nu vil vi vende os til scenen, ja, sammen. Hvordan, der er flere på vej. Ja, det er dejligt. Ja. Hvordan kan det være, at I har levet sammen i mange år, jo? Ja. Over 20, ikke? Jo. Hvordan kan det være, at I er så mange år om at opdage, at Louise kan synge? Jamen, det havde simpelthen, jeg er jo sådan en... Hvad skal man sige det? Jeg har spillet klaver og musik lige ved, og altid lyttet enormt meget til musik. Hun sang aldrig i badet. Så der er ingen chance for at opdage det? Nej, jeg har aldrig opdaget det. Nej, det var hemmeligt. Jeg opdagede det kun der til den øvesession dernede i Spanien. Der. Men altså, jeg har altid været sammen med Lars, han havde været musikken og været med, og vi har siddet så sammen. Når man lever sammen som ægtepar og skal skrive musik, så er altså ens... Altså, når vi så går hjemme, i det halve år, hvor vi er gået ned i Spanien for eksempel, ikke? Og skriver musik, ikke? Det vi bruger tiden til dernede, ikke? For det meste, når jeg ikke laver alt muligt andet. Det var da indrømme, jeg havde ikke overhovedet planer om, at det men skulle du har være hørt, hun har hørt, du har da hørt en masse sange, jo. Jamen, musik har fyldt mit liv altid. Og hvis jeg skriver tekster, så er det også noget med, at det kan du ikke sige, Lars, det der, nu må du hellere lige ligge på hylden, ikke? Det, han er lidt fræk, jo. Ja, altså, kan godt være det. Det er ikke fordi, det må han gerne være, men jeg er blevet frækker med tiden, faktisk. Det er okay, at han er fræk derinde, bare når ikke er der offentligt. Ja, ja. Lidt fræk må det godt være. Lidt fræk må det godt være. Men ikke for fræk. I må ikke bande for meget. Nej. Men det ligger til sjællænder. Ja, det ved jo. Stig, du har også en fortid fra Sjælland, hørt. Ja, det har jeg jo. Og, ja, og vi kan godt lide at prøve at bande ord ind her, der hvor man egentlig ikke behøver det. Ja, det er ikke, fordi man ikke bander i Jylland. Ord, ikke? Man bander jo i Jylland, man bander bare på en anden måde. Jamen, det er det. Ja. Og det er altid godt med tillægsord, ikke? Ja, ja, tillægsord. Men det er jo herligt, at sådan på den måde har fundet sammen. Og da I så sidder i Spanien og komponerer og skriver formodentlig størstedelen af tingene, og tænker I så, lad os da komme til Danmark en gang, og så optræde med dem og prøve materialet af. Er det noget, der kommer sådan forholdsvis hurtigt? Er det en del af planen? Ja, det kommer rimelig hurtigt, for jeg var jo ligesom i gang med en soloplade tidligere i 2008-2009 stykker, som jeg tænkte, det skulle jeg så fylde op med et orkester, det gjorde jeg så ikke, for jeg havde jo spillet i 80'erne en del. Og så var vi jo sammen som ægtepar, og jeg tænkte, nej, vi skal... da vi så opdagede, at Louise kunne synge, så var det fantastisk. Så kunne vi tage ud og spille sammen. Vi kunne spise sammen, vi kunne sove sammen, vi kunne løbe for alle de andre. Når vi ikke gad være sammen med dem, så kunne vi bare skjule os, og så køre hjem, når vi havde lyst. Vi kunne også blive ude og sove ude og sige... Men ikke havde et orkester. Ja, du har ikke orkester, kunne bare blive ude og tage en ekstra overnatning, eller hvad nu har lyst til, og så tage hjem bagefter. Det er en meget stor frihed, i hvert fald som artist, at man er sammen, synes jeg. Men nu har vi altså fået en rigtig god trommeslager med. Ja. Vi har fået en på afbetaling, har vi fået en Tommy Trumstik. Afbetaling. Så han kommer med en gang imellem, når man har lyst til, at der skal være lidt mere knald på. Altså, nu snakker vi volumen. Der er altid knald på showen, og der er altid fart over feltet og sjov og ballade. Det hedder jo humørrock.
og powerdance-top, og hvad vi nu ellers skal finde på at kalde det. Men når han er med, så er der lidt mere volumen på. Det ved du i hvert fald inden for artister. Du har meget stor erfaring inden for det i hvert fald, i forhold til os. Men altså, når trommerne kommer på, så kommer der mere volumen på. Så vi spiller steder, hvor de kan tåle det. Hvad gjorde I, inden I fik tromslager på? Havde I så et backing track, og så spillede ja, I så live ordentligt? Ja, så siger vi har et orkester, der er det usynlige mænd. Og dem kan folk jo ikke se. Men de kan godt se dem jo, siger jeg til publikum, så de skal opføre sig ordentligt. Og så er de, de er jo billige i drift. De drikker ingen øl. De holder kæft i bilen hele vejen hjem, og så drikker de ingen øl. Det var så, to gange ikke drikke øl. Ja, to gange. De skal bare have lidt strøm i gang med. Ja, de skal have strøm i gang med. Så det er jo fantastisk orkester, det fortæller vi i hvert fald altid. Og så har vi nogle enkelte numre, når vi siger, at de holder at drikke tissepause, de her orkester, så kan vi spille akustiske numre. Men ellers er de på hele tiden, de usynlige mænd. Det er selvfølgelig backtrack. Og det er jo track, som jeg har spillet ind. Ja. Jeg har spillet bass ind, jeg har spillet noget keyboard ind. Jeg har selvfølgelig også spillet trommer ind. Er for det meste Frank Thøgersen, som har lavet vores tromme backtrack, kan man sige. Og vores CD, der er Frank Thøgersen også på. Og han spiller med Candice. Ja, han er jo Candice og Stig og Rossen og venner og alt det der. Ikke? Ja. Så han er en populær trommeslager. Så derfor tog vi ham, så tænkte vi, så blev vi hurtigere berømte. Men det går ikke den vej. Man skal selv gøre det. For det er jo netop det næste spørgsmål, ja. Vi skal frem til. Nu sprang vi så en lille smule frem, ja. Fordi vi skulle have ham her, Tommy Trommeslager. Ja. Hvad hedder det? I laver sangene, og Louise har fundet ud af, at hun kan synge. Ja. Og så vil I gerne ud og spille i Danmark. Hvad gør I? Jamen, Louise... Ingen kendte jeg jo. Altså, folk vidste, at du var måske, men ingen kendte jeg som Lars Lopp Louise. Jeg tænkte, en mand med skæg og briller og hat, kan de jo ikke se, hvem er alligevel. Det kunne være hvem som helst. Det kunne være Simon Spies. Det kunne være Simon Spies. Det kunne være alle mulige andre med store skæg, der har været berømte. Ikke? Og Louise, hun er jo kønt som mange danske kvinder er kønne i heroppe i det skandinaviske. Ej, det ved jeg nu ikke. Jeg er ikke så skandinavisk. Nej, det er du jo ikke. Du er halv englænder. Ja, nu kom vi til det. Ja. Louises mor er englænder jo, ikke? Så hun er halv og halv. Men ja, hvad tænkte vi? Ja, vi skulle ud og spille. Altså, lidt flot tøj på. Og det var jo sådan humørfyld musik med lidt sjove tekster, frække tekster og poetiske tekster. Men teksterne rammer ligesom kanten ind om at leve, ikke? Også leve sammen som par. Ligesom få det ikke, så det blev hjerte og smerte hele tiden. Men også, det bliver så lidt mere personligt, så lidt mere, hvad sker der i sengen? Hvad sker der, når vi ikke kan i sengen? Hvad sker der, når vi er sure på hinanden? Hvad sker der, når vi bliver glade for hinanden igen? Ja, men det var ikke det spørgsmål, der gik ud på. Nå, det var det ikke. Men det var faktisk meget godt fortalt. Spørgsmålet var, hvad gjorde I for ligesom at komme frem i Danmark? At folk vidste jo ikke, hvem Lars Love Louise var. Nej. Til at starte med, hvad gjorde I for ligesom at gøre opmærksom på det? Det gik jo ikke med Frank Thøgersen, som du sagde. Du havde regnet med, at gjorde jer kendte. Ja, ja. Men det var ikke, fordi I blev så meget hurtigt kendt af det. Nej. Så hvad gjorde I? Vi tilmeldte os jo en konkurrence, der hed Dansk Top Talent, over på DK4, tror jeg, en modsat kanal af den her. Så, og de lavede noget, der hed Dansk Top Talent, og så lavede de nogle koncerter i boksen, hvor du kunne komme ind, hvis du kom i finalen. Og vi var så med, sammen med Ole Steffensen, som selvfølgelig desværre ikke er mere fred med ham. Han er ikke mere, han er en dejlig mand. Dejlig korpus, så ham kunne vi skide godt lide, og kan selvfølgelig stadig godt lide ham, som ikke er her mere. Men den konkurrence, den foregik jo over en periode i 16, og der melder vi os til, og vi kommer ikke videre i konkurrencen, fordi du skal have et kæmpe netværk, og vi er jo sådan lidt old school. Vi har ikke nok Facebook-venner, vi har ikke nok Spotify og alt det der, man skal have, og streaming og så videre på de ting. Så hvad gør man? Vi melder os til konkurrencen, og vi kommer ikke videre. Så sker der det, at de skal bruge 3 wildcard. Og det betyder, at de skal bruge 3, som de synes er rigtig spændende, men som ikke har fået stemmer nok. Og det kommer vi så med i boksen og kæmper så der. Og der bliver vi så nummer 3 eller et eller andet. Der blev 1 og 2, og vi blev nummer 3 eller 4. Ikke? Men vi fik lov til at spille for de 5.000 mennesker, der var der. Og fik lov til at præsentere vores store hit, Svigermors Drøm. Det er jo noget, alle kan referere til, i hvert fald hvis man har... Og svigermøderne købte den med det samme. De købte den med det samme, fordi det handler om italiener, ikke? Og Dario Comporto, han var der jo også, dengang vi spillede. Ja, det kunne han godt lide. Det kunne han jo godt lide, så sagde han, det skulle også skrive til dig, Dario, ikke? Og vi tænkte, vi kunne høste lidt der, det kunne vi så heller ikke. Men man prøver jo det, hvad man kan. Men det var for os i hvert fald en kæmpe succes. Vi kunne stå med en stor scenografi og en stor scene og spille vores nummer og ligesom præsentere os i branchen. Betød det så, at det her nye Facebook, som I havde fundet ud af eksisterede,
det blev en kanal, I kunne bruge, hvor der kom mange, der gerne ville følge jer, eller hvad, synes jeg. Hvad gjorde I her efter? Det er blevet bedre. Det er blevet bedre. Men vi er stadigvæk, altså vi er jo lidt low-tech, og vi er ikke helt med på noget med at fylde op på det, men vi er der i gang, og det er blevet meget bedre, ja. Så der er der et netværk, helt sikkert. Ja. Så hjemmeside, Facebook, whatever, og så sidder Louise selvfølgelig med telefonen og på gammeldags manér og ringer rundt, som man gjorde i gamle dage på bookingselskaberne, ikke? Og leger gamle booker, ikke? Hun leger CB-booking. Jeg vil kalde hende low booker i så fald, men altså, det kan I selv diskutere senere hen, om hun er gamle low. Men så det er altså den gode traditionelle måde, og man kan sige, du har gjort det godt, Louise, fordi I har jo haft pænt med jobs i kalenderen. Jamen helt sikkert, altså, og folk får også øjnene op for det, og der er mange, der synes, vi er vældig morsomme, fordi altså, det er jo ikke kun musik, når vi er ude og spille. Det er jo en blanding af stand-up, kan man godt sige, ikke? Fordi at, vi er jo lidt stedige, vi spiller kun vores egen musik, så vi har simpelthen lavet et slogan, der hedder garanti ingen kopi, når vi er ude at spille. Så vi holder hårdt i den, og vores numre er let tilgængelige, altså, så folk kan hurtigt være med. Og så, hvis man fortæller en sjov historie, som vedrører nummeret, før man synger det, og så får man folk med. Og så kan de godt tåle at høre en masse ny musik. For det kan godt være svært nogle gange, altså, at komme med ny musik. Men det fungerer rigtig godt. Og det er også fordi, at det er jo ikke for at nedgøre kopimusik, men der er meget kopimusik. Og man kan sige, coverversioner er jo fede, hvis de bliver spillet rigtig godt. Så det kan vi jo også godt lide. Men kopimusikken er jo festmusik, kan man sige, ikke? Det er jo ikke altid, det er lyttemusik. Det er jo ligesom fest og dans, og hvis du hører Stig Rossen og Vennerne, så er det jo Bamse, for eksempel, man siger. Og det er ligesom at høre Bamse igen, og det er jo selvfølgelig ikke Bamse, man hører. Så det er en form for coverversioner, som er rigtig godt. Og vi tænkte, nej, vi skal ikke ind og være dansemusikere på den måde. Vi skal ud og være originalmusikere og lave original dansk musik, for så tænkte vi, det kan være, at vi rammer nogle numre. Hvornår kommer numrene ellers? Altså de nye numre, hvornår kommer der en ny Vimmers Vej, hvornår kommer der en ny anden slags sang? Nu kan jeg ikke lige komme på nogen, vel? Men altså, hvorfor går Louise tilbage? Ja, for eksempel ikke, eller smilende sushi, hvis det var sushi at leve, for eksempel. Ja. Men hvornår kommer de nye numre? De bliver jo også evergreens engang, det går måske bare rigtig mange år, måske efter vores tid, eller hvis du breaker, så kan det godt være, at folk begynder at synge med på et par numrene, og så kan kopimusikerne måske allerede tage de numre og spille dem, fordi det er en anden, det er en anden genre. Ja. Når du tager og spiller som kopimusiker, så er du ude og spille til en fest. Og folk ved, hvad de får. Deres endorfin, den kører, fordi de får det rigtig godt af det, fordi det er noget, de kender. Så når man spiller original musik, så har du den lille modstand af, at du skal have den endorfin til at køre, at folk kan lide det, selvom de ikke har hørt det før. Så det gælder om at lave nogle numre, som har nogle refræn, vi kalder det refrænmusik, nogle omkvæd, hvad kan man sige, så folk med det samme fanger og kan synge med på. Uden det bliver, medmindre man ikke kan lide det, bliver for plat, eller for kedeligt, eller for nemt. Det må godt have noget kant. Jeg elsker, når tekster har noget kant, har to betydninger, eller hvad man kan kalde det, ikke?
Og har det været svært at få den her musik spillet i radioen? Nu er der jo ikke meget dansktop-radio at finde i dag, men der er der lidt på DR, og så har man lokalradioerne. Ja. Har det været til, og har I været rundt på en tur til lokalradioerne? Ja, det har været en del rundt, og også været på Danmarks Radio, som en svær kanal at komme ind på. P5. Ikke? Og så vil jeg så sige, at det, selvfølgelig er det svært at komme ind og få spillet sin musik, og vi ligger jo heller ikke kun i dansktop-regiet. Altså, hvis du hører CD'erne, så er det jo dansktop, slager, men det er også pop, det er også rock, det er også blues. Altså, der er jo blandt altså, de nye numre her, der er for eksempel inspiration af Stones. Der hører du Stones. Og jeg siger til Tøresen, prøv en gang, kan du ikke gøre det som han Watts der? Løft hånden, når du spiller trommerne. Det gør han så. Ja, det gør han så. Så Tøresen, han sidder sådan her og spiller ligesom ham, den 80-årige Watts der for Rolling Stones, for at få den lyd med. Ja. Så der er mange lyde med men, det. Men selvom man som kunstner laver det med alle de her lyde, så sidder der nogle musikredaktører, og de prøver at lynhurtigt i en kasse. Og jeg har også selv prøvet det, som jeg har været på pladeselskab i mange år, og kender nogenlunde til, hvordan at de tager imod det. Den er allerede sat i kassen. Det der, det er dansktop, og Kvæti, så selvfølgelig har været med i DK4's dansktop show, så er der slet ingen tvivl om, det er dansktop, og så kommer man aldrig ud af den. Men hvis du banner en lille smule, som John Mosen gjorde midt i 70'erne, så bliver du lynhurtigt skubbet en lille smule ud af dansktoppen, men du er der stadigvæk. Inden for populærmusikken, kan man kalde det. Jeg plejer at sige, at John Mosen er noget af den bedste dansktopmusik, der er lavet. Ikke? Ja, men han baner. Og det må man sige, faktisk heller ikke i dag. Altså, vi har fået, der er jo nogen, ikke fans, men der er mange lyttere, som kan finde på at skrive på Facebook. Det er jo et fantastisk forum, hvor man kan godt sige nogle ting. Man kan få ris og ros, ikke? Og der er nogen, der siger, hvis I banner så meget, hvis Lars skriver tekster og banner så meget, så fordi han ikke kan skrive en god tekst. Det er jo meget sjovt. Smæk. Det tænker jeg til. Men John Mogensen gjorde det så meget godt. Ja. Og nu så siger John Mogensen, så skal jeg lige give dig en anekdote. Jeg kendte jo Ruth Mogensen, der desværre døde her. Ja. I alt pincit, når det var noget med royalty, og hvad det ellers var, hun boede ikke så langt herfra. No. Okay. Der havde jeg fået idéen sammen med nogle andre hovedladeselskaber, vi skulle lave Jokeren. Han skulle prøve at lave nogle nye udgaver af de her John Mogensen ting. Ja. Nu sætter banner. Jokeren han bruger så andre ord, kan man sige. Ja, det er helt andre ord. Og da Ruth Mogensen hørte det, sagde han, nej, det kunne John aldrig nogensinde finde på at gøre. Det kunne aldrig nogensinde komme ud. Men der har vi skillelinjen, ikke også? Det er jo tiden, der man kan sige, at de bandeord, jeg bruger, når jeg laver tekster, det er ligesom for at fremme den talemåde, man har, når man snakker. Det kan godt være, at Jokeren snakker sådan med hans venner, ude omkring hans hip-hop, eller hvad det nu hedder, rap, eller hvad det er, når de er i deres miljø. Men jeg er jo plus 60, og vi er jo begge to op i den voksne alder, så når vi snakker med vores venner, eller bekendte, eller er ude i samfundet, så hører jeg jo bare den linje, ikke? Som kan det hedde, hvad kan det hedde? Vinden, altså røven slår, for eksempel, ikke? Vi har jo mange sjove linjer. Vi synger for eksempel country eller rock, who gives a fuck, ikke? Altså, det er jo også provokerende. Men det er jo... Men det er ikke så provokerende i dagens dag. Nej, overhovedet. Det mener jeg heller ikke. Så er det jo for ældre målgruppe. Altså skur og fanden, de gamle bandeord, som egentlig hørte til kirken til, hvad man ikke må sige i kirken, det er jo skur og fanden og sådan nogle ting, ikke? Og det kan man godt bruge en gang med, fordi det er stadigvæk arbejdersproget. Og det er også middelklassesprog stadigvæk. Så længe du ikke optræder i kirken. Ja. Lige præcis. Det tror jeg. Så på den måde, så vinder I stille og roligt frem. Du sørger for, at der kommer nogle jobs i kalenderen. Ja. Yeah. Og da I så skulle finde ud af, hvordan skal vores output være, så ved jeg ikke, klædte I altid sådan her før i tiden også? Eller var det fordi, I sagde, at vi skal lige have nogle festlige farver på? Det er lidt sjovt, fordi jeg har altid været helt vild med meget utrære kjoler. Altså, nu er det ikke mit kostume, jeg har på i dag, men så man kunne tro det. Men altså, jeg har altid godt kunne lide farver og sjove kjoler, og jeg har anskaffet dem gennem mange år, og jeg vidste faktisk ikke helt, hvad jeg ville bruge dem til på et tidspunkt. Jeg tænkte, hvad i verden skal jeg bruge alle de her mærkelige kjoler, jeg går og finder til? Og så var det jo så, at vi fandt på det her, og så nu har jeg fået brug for alt det sjove tøj, som jeg har gået og fundet frem i alle årene, ikke? Og du har også nået at finde noget tøj med farver på, kan jeg sige? Jeg har altid haft det. Altså siden 8000 C, jeg havde et orkester i 80'erne. Det var startbanen, det vender vi tilbage til. Så det var også med glimmer og glitter og farvet tøj, og hvad man nu kunne finde på, der kunne provokere os. Ikke? Okay, så det, men har det også noget at gøre med, at du gerne vil have, at når folk så kigger mod scenen, så skal de gøre noget at kigge på? Jamen, jeg har jo den holdning, som mange musikere ikke har. Og det er jo, selvom jeg har været rock'n'roll
popgenren før, og lander lidt over i det, vi kalder dansk-top-genren, eller populærmusikken, eller hvad man nu skal kalde det. Det er jo svært at give det, den her vores stil en totalt fast genre. Det er jo, at i gamle dage, kan vi kalde det, ikke? I 70'erne og 80'erne, der gik man jo tit på scenen, før vi begyndte at klæde os ud i 80'erne. I 70'erne, der kunne man godt lige have et par slidte jeans på, og man ville gerne ligne ham fra Neil Young, eller fra Crosby, Stills, Nash & Young, med en ternet skjorte og et par... du ved, country måske var lidt inde på det der. Et par cowboystøvler og lidt mere casual, kan man sige. Ikke? Og countryen bevæget har jo også altid været med udstyr, med flotte country-skjorter osv. Men der er jo bestemte genre inden for country, der altid har været sådan lidt low. Altså, man skulle gerne ligne en, der kom ud fra stallen, du ved, der lige har sad lidt sin hest om, og så fik lige fat i country-gitaren, og så spillede man den, som om det var lige derude, man kom fra. Sådan var det også i Danmark, når man kom ind for rockmusikken. Så var man også lige, så ud som om man lige har stået op. Håret, det stod fuldstændig sådan her, man var ikke barberet, og man kom ind, du ved, sådan noget. Der er jo nogen, der holder stilen stadigvæk. Johnny Mast, for eksempel. Ja. Han kan godt lide at holde stilen som en gammel rock'n'roller. Hvor jeg tænker på, jeg snakker med en del med Johnny Madsen en gang imellem, hvis vi mødes. Og så kan vi jo godt finde på at snakke om det, så siger til Johnny, kan du ikke låne en af mine jakker? Nej, fandme nej. Altså, det vil han sgu ikke have noget. Vi spiller da hos ham en gang imellem. Ja, vi spiller jo. Han er jo ikke den eneste, fordi man nej. Kan sige, jeg har arbejdet mange rockbands og popbands, det er 80'erne og 90'erne også. Og der kan man sige, det er jo den der 80'er stil, det med coverbukser og en t-shirt, når man går på scenen. Og jeg undrer mig nogle gange, når de så sagde, at nu må jeg hellere skifte scenetøjet. Så tager de bare på nye jeans på og en ny t-shirt, og så går de ind. Men det er jo fint nok, fordi det er ligesom karismen, der gør, at du bliver spændende at være sammen eller se på som i showbiz. Og det er jo så også sådan, man tænker i rock business, ikke? At man skal ikke have for meget udstyr på som Michael Jackson eller hvem det nu er. Det er lidt mere poppet, ikke? Og jeg kan egentlig godt lide mixet. Mixet er at være lidt rock and roll og så stadigvæk også være lidt danstop. Så få brudt de der barriere en lille smule. Og jeg elsker jo at klæde mig ud, ligesom de fleste mennesker faktisk gør, når de tager til konfirmation eller fødselsdag, så tager de en lille pæn jakke på, måske en lille krølle her rundt omkring og en lille buks, og siger, nu er jeg sgu til fest, ikke? Det er der rigtig mange, der godt kan lide, men når det er rock and roll, så bliver det er jo et kostyme. Vi skal jo ikke glemme, at de slidte coverbukser, der var huller i 80'erne, det var et kostyme. Vi skar sgu da bare hul i dem, ikke? Men det var der ikke nogen, der vidste. De troede, de var slidte, ikke? Men altså, sådan er det jo. Hver sin genre har sit område af image. Men det er vigtigt for Lars Love Louise, at der er fest og farver, når I kommer ud. Når jeg har kigget på nogle af de scenebilleder, der har været, så er det jo også en meget farverig scene, meget ofte man oplever. Er det noget, I selv sørger for at medbringe? Ja. Jeg synes, man skal præsentere sig, så de kan se, hvem du er, fordi du er der jo, du er bestilt, du er oven i købet også betalt, så selvfølgelig skal du reklamere for, hvem du er. Der er jo nogle mennesker, der sidder nede, der ikke ved, hvem der lige spillede, selvom der var en plakat kl. 14.30 eller 19.30. Så skal man jo have noget med at informere de andre nye om, hvem du er. Og et stort, flot bagtæppe er jo altid godt, og det bruger næsten alle i dag. Vi har så valgt at bruge et bagtæppe, som er vores cover, ikke? Som er vores tegneseriefigur, fordi vi føler lidt, vi er lidt sådan en cartoonspar. Når vi er ude, og det kan vi egentlig meget godt lide. Vi bruger også jingles, når vi spiller. Vi spiller alle mulige jingles, lige fra Huset på Christianshavn eller Olsenbanden, kan du høre en lille jingle af, når du er ude, ikke? Fordi det giver stemning. Nu spiller vi jo ikke kopimusik. Så kan vi jo få endofin op og køre lige præcis der, ikke? I de der 30 sekunder, man får, og så kommer nummeret. Og selvfølgelig en god introduktion af nummeret, en god historie om, hvad nummeret handler om. En lille anekdote, det er altid godt. Og når du nu siger, om det er, hvad nummeret handler om, hvordan arbejder du med de her nye sange? Eller hvordan arbejder I? For du er også en over, som du ikke har skrevet tidligere. Hvordan arbejder I på en ny sang? Er det instrumental, der kommer først? Eller er det, fordi I har en god tekstidé? Og så jeg plejer faktisk at sidde med morgenkaffen næsten hver dag. Og spille, fordi Louise, hun pusler lidt rundt omkring, og så der lugter lidt af kaffe, der lugter lidt af morgenbrød og sådan noget der. Og så sidder jeg sådan, og du har lige sovet, du har drømt, du er helt clean, du er ren. Og så sidder du med gitaren, så får du bare en akkord. Du ved jo aldrig, hvad for en akkord du skal tage. Så du tager bare et eller andet, du føler dig trygt ved. Og så begynder du bare at jamme med dig selv. Du har ikke noget orkester. Og så sidder du og synger en masse vrøvl og måske bare en tanke. Nu, ikke en tekst, der er færdigskrevet. Nogle gange så kan den komme sådan her, så er den færdig efter en halv time. Men ellers så er det jo en idé, du har op i hovedet. Og melodien om, det samme. Melodien det samme. Så kan det være, lad os nu sige, at jeg kommer på en idé om, at der sidder en mand på en bænk,
og han er lige blevet skilt fra sin kone. Det behøver ikke at være sørgeligt. De er fra hinanden. Han sidder og drikker en øl og funderer lidt over livet, og ser livet gå forbi, og så tænker han, jeg skulle sgu da bare sagt til hende, jeg elskede hende. Så er vi måske ikke blevet skilt. Og så sidder der og tænker på, hvornår kommer den kvinde forbi igen? Og så er der ligesom en tekst omkring det. Og så blev det selvfølgelig sin sang. Sådan er det med ham. Han aner ikke, hvad han synger. Men der kommer virkelig sjove historier eller og tekster. Eller du også inspireret andre kunstnere, ja, eller venner og bekendte, der oplever alt muligt. Eller du selv oplever noget i dit eget liv. Eller du har set en film, eller hvad ved jeg. Men der kommer alt muligt ind i dig. Du er sådan en spilledåse. Så uden at være politisk, for eksempel, så kan teksten også komme. At hvis nu jeg har lavet et nyt nummer, det kan jeg jo bedre referere til, for det kan jeg bedre huske, ikke? At den hedder Penge og Succes. Og det ved, alle ved jo noget om penge, og nogen ved noget om succes på arbejdspladsen, eller i arbejdslivet, eller hvor man nu har succes i kærlighedslivet, hvor det er. Men penge og succes, vil du have det, så koster det. Så er man ligesom i gang, kan man sige, med en tekst. Og det er så skrevet en tekst om. Ja, så er der så lige lidt mere pointe med den tekst, den bliver så lidt værre. Ikke? Ja, det bliver så værre, ikke? Det skal vi ikke komme ind på. Jo, det er. Ja. Men hvor kommer din input så ind, Henrik Louise? Jamen, hvor får du lov til at byde ind? Jeg får lov til at byde ind hele tiden, altså det gør jeg. Men, jeg siger jo gerne nogle linjer. Jeg lytter til ham, og så kommer man jo lige med nogle idéer, sådan, hvor man lige bare kommer med nogle input. Det er nok. Eller en kritik. Du er helt på gal veje, kammerat. Skal du lige komme ind på sporet igen? Eller jeg siger til Louise for eksempel, flad, bad, mad. Så rimer vi lidt, så kører man lidt på ordene. Ikke? Kan du ikke, hey, jeg sidder lige her. Jeg mangler et eller andet, hvad er det? Han kan godt lide mad, eller han har lige været i bad, eller han er flad, eller... Kom, nej, det skal du slet ikke sige. Du skal sige, han er grim, for eksempel. Ikke? Det kan være, det ikke skal rime. Men vi arbejder bare sammen på den måde, eller ændrer historien lidt, eller... Nogle gange så er de virkelig helt færdige på starten. Ja, jeg kan godt gemme mig en gang, men der var et nummer, jeg skrev på et tidspunkt, hvor jeg sad op, lå op i min seng, og Louise, hun skriger, kaffen er klar! Kom nu op, Lars! Og det er med den der på, kom nu op, Lars. Altså, og hun vidste ikke, jeg sad allerede med min lille blyant op i sengen, og jeg havde simpelthen en tekst, jeg bare skulle ud, jeg var lige vågne. Og så blev hun ved med at sige, Lars, kommer du ikke? Jo, jeg er på vej. Du ved godt, vi er jo aldrig på vej. Det er et nummer, der hedder Sådan en dejlig morgen. Ja, det hedder sådan en dejlig morgen. Det hedder faktisk Gåsehud. Ja. Men det handler om Sådan en dejlig morgen. Jeg sidder og skriver teksten fuldstændig færdig, og så kommer jeg ned, endelig efter 10 gange, hun råber. Og der indgår også i teksten, at hun kalder på mig. Ja. Altså hele situationen, hele følelsen af at ligge i sengen og ikke at stå op, og Louise, hun kalder på mig. Og der dufter af kaffe. Og der dufter af kaffe. Alt det der kommer med. Det bliver så til sangen. Ja, det bliver så følelsen af at være elsket kan give gåsehud. Ja, følelsen af at være elsket kan give gåsehud. Altså det er jo skønt at snakke med jer to, og når man hører jer fortælle om musik og fortælle om jeres spændende liv, så får man faktisk også lyst til at høre lidt musik. Og jeg ved, I har taget gitaren med. Har I lyst til at give et nummer? Det har vi altid med. Selvfølgelig har vi lyst til det. Ja. Skal vi ikke gøre det? Vi giver gerne et nummer. Hvad skal vi spille, Stig? Skal vi spille et nyt nummer? Ja, det kan vi da godt. Altså, noget, som folk ikke har hørt om. Ja, noget, der er helt clean. Vi snakker om det før. Det der med at lave musik, der bare kommer fra luften af, ikke også? Det er frisk som nybagt brød. Det er frisk som nybagt brød. Vi tager et nyt nummer. Vi kan tage... Hvad skal vi tage? Det bliver en dejlig dag. Ja. Lad os sige, at det bliver en dejlig dag. Så siger vi bare, nu kalder vi nummeret, det bliver en dejlig dag. Så prøver vi at spille det. Vi spiller os ind på den. Det er det, vi gør. Ja, det gør vi. Ja, men lad os finde gitaren frem. Min gamle krop har ligget nok ned. Nu må jeg op. Det kan ikke blive ved. Kys mig på månen. Det bliver en dejlig dag. Kaffe på sengen på en solskinsdag. Ja, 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 ja. Det bliver en dejlig dag. Ja, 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 ja. Det bliver en dejlig dag. Lev din drøm. Brug din fantasi. Du er smuk og dejlig.